Hej Torben, som du kan se, så har vi åbnet pæne, som har fået et nyt udseende, og det er Jeanette og Amalie, der sidder bag skærmen. Og lige til at starte med, så vil vi gerne prøve alle de fine ting af, farver, pensler, og toilette, og udfylde, og skifte farver og størrelse, og markere ting, og indsætte vil vi vise senere. Og som du kan se, så Jeanette, hun sidder gerne indsætte en pil, og så kan hun vælge størrelsen, og lige her har hun valgt den tyndeste, der findes. Og så kan man også vælge, om det skal være tykkere og tyndere, eller om hvad det skal være helt bestemt til. Og så kan man også markere det, hvis man vil selv bestemme, hvad det egentlig skal være med fra den her pil her. Så kan man lige flytte rundt med det hele. Så man har en del i den ene ende, og en anden del i den helt tredje ende. Ja. Altså, men altså, hvis der er nu, man laver en fejl eller andet, så kan man jo også lige slette. Ja, slette også. Og pensler, kan man jo også bare lave tusser eller blyant, eller hvad man nu vil. Altså, spray, det er jo bare, ja, det er sådan lidt klattet, men det kan også være fedt til nogle ting. Ja. Og så kan man lave en tekstbox, tror jeg. Ja. Nej. Jo, hvor man kan skrive alt muligt, hvis man for eksempel har en hel roman, man gerne vil indsætte et billede. Så kan man vælge farver, og man kan redigere farver, så man selv kan vælge, hvad for en farve, der passer direkte til en selv. Nu har Jeanette valgt en gul utydelig, som ikke er så let at se. For eksempel så kan man vælge, om de skal være ugennemsigtige eller gennemsigtige. Så de står helt klar frem i billedet, eller om man sådan kan se det der bag til. Og det er jo ret smart. Og hvis der er en farve, man ikke lige kan se, så kan man bare gå ind og vælge en, som man helt selv bestemmer. Ja. Og så bare tage den, så sige et eller andet med den. Ja. Ja, og så vil vi gerne indsætte vores billede, som er et ret trist til at starte med, tager vi lige ja. Jo, vi åbner billedet. Der er lige lidt givet i det. Vi åbner billedet, og som du kan se, så er det jo trist. Helt gråt og hvidt og sort. Og det Jeanette gerne vil, det er, at hun vil gerne gøre lidt mere punk. Hun vil gerne give det sådan en rigtig flot makeover. Jeg vil gerne have. Der var lige stadig på TikTok. Det skal vi ikke lige være. Så den går vi ud af. Ja, og det gør hun ved at tage spraymaling for eksempel, og så vælge en farve. Jeg har så valgt gul, som man kan sige deroppe, men altså, den er jo ikke så tydelig, så måske skulle vi lige tage en anden. Det kunne så være den her for eksempel. Den er jo sådan, hvor man bare kan se det, hvor det bare går ud af. Og så kan man jo så lave for eksempel en regnbue, eller hvad man nu har lyst til, altså med mange forskellige farver. Det er kun, hvad fantasien sætter grænser for. Altså, så det er jo meget trist, så det trænger jo til nogle farver. Det kan vi lige så godt gøre. Og så kan man jo indsætte de her figurer her, de skønne stjerner. Og man kan vælge størrelse på den, eller om de skal fyldes ud med. Ja, man kan også vælge, om de skal være tykke, eller om de skal være tynde, eller så skal de jo, altså en stjerne er gul, så den tager vi bare. Og som første farve oppe i toppen, kan man se, der har Jeanette valgt en gul farve, som er kanten, som er den tykke kant, og farve nummer 2, sådan er hvid. Med dem kan man bytte om på, så man selv bestemmer, så man har en farve, eller en stjerne, som man synes som er helt perfekt. Og så kan man jo bare indsætte så mange stjerner, man vil have. Ja. Det er simpelthen bare kun min egen tanke. Og nu prøver Jeanette at vælge en farve nummer 2, så du lige kan se forskel. For eksempel, at vi tager en lyserød, og så kan hun lave en, og så... Og så, altså, det er jo så, hvor man har valgt det, der skal være inde i. Ja. Eller vi kan også, hvor man kan se den noget bedre, end blå. Altså, nu kom den jo så der, så bliver den så blå i stedet for hvid. Så det var også meget sjovt. Ja. Og Paint det er et rigtig godt program til at tegne og redigere i billeder, for at give den et personligt præg. Og vi synes det er rigtig godt. Og selv til folk, der ikke kan finde ud af det,
Så hej hej!